Nå, så er jeg på igen. Og det er jo altid på de her ture, jeg får sådan en hel masse idéer om, at jeg gerne vil dele noget viden. Jeg føler, at jeg gentager mig selv utrolig mange gange, men det er ligesom vasketøj. Der er altså ikke nogen ende på det. Der er hele tiden nogle nye hundeejere derude, og jeg synes bare, at der er nogle ting, I simpelthen bare skal vide, når I får en hund. Nogle ting, som er meget vigtige i den første tid. Men nu vender jeg lige kameraet, så kan I se på hunden i stedet for, så går vi derudad. Men nu skal I høre godt efter. Sådan. Det var bedre. Sådan, så går vi, siger Honey. Det jeg gerne vil dele med jer, det er, at, at I skal vide, at fra hunden er 4 uger til 16 uger. Alt det, I putter i jeres hund. Jo, Isi, vi skal ud og gå også, selvom det blæser. Come on, boy. Kom, dreng. Ej, siger, skal vi det? Nå, okay. De starter faktisk. Ja, de starter jo allerede inde i hundens mave. Når tæven er drægtig, at hvis hun er stresset, jamen, så bliver valpene sandsynligvis også stresset. Og det samme gælder, hvis omvendt, da hun ikke er, så kan det jo kun blive godt. Men som avler, så har du allerede et job, når fra starten af selvfølgelig, men der når den er 4 uger, der kan man faktisk jo godt begynde at træne valpen. Og det kan man jo allerede nærmest, når den er allerede kommet ud med, og man egentlig har berøring med dem. Men særligt der, når den er 4 uger, fordi der kan jo både høre og se. Og der kan man faktisk allerede der præge den og gøre en masse ting, som den tager med ind i voksenlivet. Og altså jeg har gjort det med de valpe, vi har lavet, der har jeg allerede der lavet indkald. Og der kan jeg lov til mig. Jeg har rørt dem, og jeg har badet dem, jeg har vendt dem på hovedet, og ja, jeg har gjort alle mulige ting med dem, sådan, så de er rustet til at komme hjem fra. Og når de så kommer hjem til jer, så er det jo jer, der præger den. Og det er så vigtigt, at I gør det rigtigt fra starten, fordi hvis I ikke gør det rigtigt, så tager den jo den her dårlige adfærd, som I egentlig mener er en rigtig god adfærd til at starte med. At alt det er sjovt, men den bliver jo også stor. Så I skal ligesom lave et billede, hvordan I gerne vil have, at det skal se ud hjemme hos jer. Hvordan I gerne vil have, lejen skal se ud, og hvordan skal gåturen se ud. Og det er jer, der simpelthen sætter dagsordenen. Og hvis I ikke sætter nogen dagsorden, jamen så er den jo en hund. Og så navigerer den rundt som en hund, og så er det måske lige det, vi ønsker os. Så vi skal ligesom fortælle dem, hvordan vi gerne vil have, det skal se ud, når den skal være sammen med andre hunde. Gåturen, og hvordan ser det ud indenfor, og hvordan ser det ud, når man har børn og energier. Så hvis I ikke simpelthen sætter et billede, når I får den her dejlig lille valp hjem, jamen så gør den bare selv de ting, den synes, der er dejligt og sjovt. Og så er det ikke sikkert, at de synes, det er sjovt. Og hvis avleren har lavet nogle ting med valpen, lavet for eksempel nogle driftleje, så får I en hund, som har det i sig, når den er 8 uger, det vil sige, når I støvsuger og vasker gulv og noget, der svinger frem og tilbage, jamen så vil hunden og øjensynligt løbe efter det og jagte det, fordi det er noget, den har lært, at man skal jagte ting. Så det er vigtigt, at man sørger for, når man køber en valp, at man egentlig holder sig sådan lidt orienteret og siger, hvad man egentlig også ønsker. At man ikke ønsker, at man leger de her vilde driftleje med sin valp for helt lille af, hvis det bare skal være en familiehund. Fordi det er heller ikke sjovt, når man får den hjem, og når man har børn, og så når børnene de, løber rundt og sådan noget der, jamen så vil hunden selvfølgelig, eller valpen jo løbe efter børnene. Og det vil den måske også alligevel, selvom der ikke er blevet leget de her lege med den. Men man kan i hvert fald, hvad skal man sige, fortønde det, og ved at der ikke bliver leget de her lege med den. Så hellere lave nogle rigtig gode, sunde lege sammen med børnene og hunden. Og der er jo mange, der ikke tænker på, at træningen, det er der, når den er så ung. Det er der, det hele, det sker.
Og den vil huske det. Altså, alle vores hunde har noget, som de bare husker helt vildt. Og det er nogle ting, jeg har puttet ind fra helt lille af. For eksempel, hvis jeg siger det her til Honey, det er noget, jeg sagde, da hun var helt lille. Jeg skal bare se hende. Tissekoffer! Så er lige en reaktion. Så siger hun, nu leder efter dem. Det er fordi, at når hun skulle ud og tisse, da hun var lille, når hun så var færdig, så skulle hun ind og have en tissekuffer. Og det reagerer, hun stadigvæk på. Og det er noget, der simpelthen er printet ind i hende, fordi det har vi jo lært hende fra helt lille af. Og Isi, jamen det er sådan noget med, når Henrik han dukker sig, at han hopper op og får en krammer. Det er også noget, vi har taget med ind, som man altid vil huske. Det er jo selvfølgelig nogle af de gode ting. Men de vil selvfølgelig også huske rigtig meget de dårlige ting, der bliver puttet i dem. Både fra avler, og så når du får den hjem. Så det handler om at lave nogle billeder, når man kommer hjem, hvordan man gerne vil have, hvilken ønsket adfærd man gerne vil have. Og det synes jeg bare, at det er en vigtig ting, og at det er noget, man bare skal vide, at det sidder simpelthen så godt fast i dem. Og det er jo også sådan, vi har det. Vi har jo også noget fra, da vi var små, vi husker rigtig godt, og både godt og dårligt. Og det har vi jo også taget med os ind i vores voksenliv, og det dukker nogle gange op til overfladen, at man kan huske et eller andet. Og sådan er det altså også med dyrene. De husker. Da vi hentede Isi, ham hentede vi i Schweiz, der havde vi så Thomas Martinsen, vores videomand. Han var faktisk med ned og hente ham, og Isi vil aldrig glemme ham. Altså når han ser ham, så er han fuldstændig vildt glad. Altså han kan bare huske ham, og det synes vi jo er rigtig sjovt at se. Og han er jo aldrig sammen med ham sådan, altså kun når han kommer på besøg, og det er ikke fordi det er så tit. Men han vil altid kunne huske ham. Og sådan er det også på hjemmeturen, når du tager valpen hjem. Altså, den vil øjensynligt hænge op af den har siddet mest sted ved bilen. Og det kan du aldrig tage fra den. Den vil altid huske det. Så det var bare sådan en lille, en ting, jeg synes, der er så vigtigt, at I skal vide, når I køber en valp, I skal præge den med alt det gode fra starten af. Ikke blive stresset, men give den alt det, I overhovedet kan. Den kan tage med ind i voksenlivet, som den aldrig glemmer. Det vil sidde fast simpelthen forever. Og hvis den får noget dårligt ind, jamen, så kan vi godt gøre noget ved det, men det vil altid sidde der, ligesom vi siger sådan rabener-saft. Hvis du har saften i bunden, der er stærk, det kunne være noget af det dårlige, siger vi. Men så putter vi vand i og fortønder det, sådan så det bliver bedre og bedre. Men det vil altid ligge i bunden. Det vil altid kunne huske det. Og sådan er det jo også med os mennesker. At noget, der er sket i vores barndom, jamen det kan vi også huske. Men vi kan så bedre, vi er bedre til at sige, om. Det skal jeg ikke ligesom tage mig af, hvor hunden de reagerer på det på en helt anden måde. De har jo ikke samme tankegang som os, og kan ikke lægge en dæmper på. De reagerer på deres energier og impulser, så på drift. Så det er sådan en, I lige må tage, sådan lige tænke på det, når I køber en valp. Og det er samme, hvis I får en hund, en gadehund eller en internathund, så vil den måske være fyldt med nogle ting, som er mindre godt, og det vil I kunne lægge mærke til, og det gælder også om at fortynde de ting. Men det er jo noget, den altid vil huske. Så det skal I huske. Det er noget, man skal arbejde med rigtig meget. Så nu vil jeg slutte af her, og så vil jeg sige, kan I nu have en rigtig god lørdag? Jeg har ikke nogen kamera med mand med i dag. Hun har fri. Og Henrik, han er i gang med at træne hund. Og så var der lige en duft der. Og den, jeg kan godt se, hvad der var, hun rullede sig i der. Den ligger lige... Hun ruller sig i en mus. Men det er jo altså dejligt for hende jo. Nå, kan I have det godt derude? Hej hej.